Hej sammen, og tak fordi I gider at se med på min kanal her. Så i dag, der vil jeg lave en haul. Og en haul til jer, som ikke lige helt ved det. Det er, hvor jeg viser de ting, jeg har købt. Så jeg håber da, I bliver inspireret til måske selv at købe det. Det ved jeg jo ikke lige helt. Det første, jeg vil vise jer, hedder det. Det er sådan her notesblok, vil jeg kalde det. Hvor der er forskellige afsnit, hvis man kan sige sådan, i notesblok her. 10 kroner nede i Fakta, tror jeg det var. Eller var det en Netto? Det kan jeg ikke helt huske. Men den er rigtig, rigtig god, og der er rigtig mange dejlige sider i. Så det var jo meget godt. Så har jeg købt noget stof, hvor jeg tænker, hvad er det? Det er til at være kreativ. Det er, nu skal vi se, hvad der står. Det er patchwork. Og for lige at fortælle, hvad det er. Det er, hvor du har nogle stykker. Sådan der, hvor du har nogle stykker af stof, hvor du så sætter dem sammen. Det er patchwork, og så kan du så lave det til en pude. Meget fint beskrevet i hvert fald. Og dem købte jeg i to farver. En i grøn, og så en i lyserød. Eller hvad man siger. Rødlig og grønlig. Og jeg kan ikke helt huske, hvad de kostede. Det var ikke så dyrt. 10 kroner, tror jeg. Jo, 10 kroner passer meget godt. Og det var i Netto. Så der skal jeg til at være kreativ. Så det kan være, at jeg på et tidspunkt viser jer, når jeg er kreativ. Det andet, tredje, jeg vil vise jer, det er et puslespil, som mig og min kæreste købte nede i Helsingør gågade. 100 kroner for et dejligt, fint puslespil, som vi måske skal lægge her i aften. Så det bliver spændende at se, om vi overhovedet kan finde ud af at lægge puslespil. Den er på 1000 brikker, så det er jo, der er nok at ses i hvert fald. Og der var flere forskellige slags, men jeg tænker, at den her, den er ikke så engageret. Nej, hvad hedder det? Den er ikke så indviklet, som de andre var. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Men den ser også sådan her ud. Så det bliver spændende at prøve at lægge det. Og det sidste, jeg vil vise jer, hvis jeg kan finde den, det kan jeg selvfølgelig ikke. Det er så lidt flot. Jeg vil have vist jer mit cover. Der var den. Goddag, mander. Jeg vil vise jer mit fine cover, jeg har købt. Jeg var nede i Helsingør, som sagt, og der var i sådan en butik, hvor de laver sine mobiler. Og der var sådan et fint cover her. Det var lidt dyrt. 200 kroner. Det var lidt dyrt, ja. Ej, okay. 200 kroner for sådan et fint cover her, som så lukker automatisk-agtigt. Og hvorfor jeg har købt det her, det er fordi, at jeg er rigtig, rigtig god til at smadre min mobil. Så derfor tænker jeg, at jeg må hellere have en til at beskytte hele min mobil. Men 200 kroner, det er måske også lige lidt meget, men jeg kunne ikke rigtig finde en anden farve end den her. Så lige pt. Bliver det den her, jeg bruger i hvert fald. Og så kan det være, at hvis jeg finder nogen, der er lidt billigere, og køber dem i hvert fald. Men den er rigtig, rigtig fin, og så kan man have sin cover, eller sin, hvad hedder det, kort herinde, det var det, jeg vil sige, ikke covers, men sådan kort herinde i hvert fald, så det er meget fint. Så er der vel ikke rigtig andet end at vise jer lige pt, men jeg skal nok lave nogle flere videoer i weekenden, hvor jeg besvarer jeres idéer, hvis man kan sige sådan. Jeg havde jo en konkurrence i gang, og så vil jeg lave i weekenden nogle af jeres idéer, så glæd jer, vi ses.